Vi vil i den her fremlæggelse gerne komme lidt ind på, hvordan vi har lavet vores kommunikation og IT-projekt, som gik ud på, at vi fik til opgave at lave en alkoholkampagne, hvor vi så fik sat målgruppen, som skulle være 11-15-årige unge, som der drikker alkohol. Og problemet var så, at der var for mange unge, der drak alkohol, eller allerede begyndte at tænke på alkohol i en for tidlig alder. Og vi vil så gerne ændre disse unges forbrug af alkohol og deres opfattelse af alkohol. Og så vil vi gerne finde ud af lidt om, hvad det medfører, at de unge begynder at drikke i så tidlig en alder. Og det vil vi så gerne prøve at formidle til de unge, så vi kan få ændret det. Og vi repræsenterer Sundhedsstyrelsen, da vi mener, at de allerede, eller det ved vi, at de allerede er i gang med at prøve at ændre dette alkoholforbrug hos alt for unge mennesker. Og selvfølgelig også deres opfattelse. Og i vores kampagne, der vil vi gerne prøve at informere vores målgruppe om, hvilke konsekvenser det kan få, at de fortsætter med den her alkoholindtagelse i så ung en alder. Og hvis det så lykkes, så skal vi så gerne kunne ændre målgruppens holdning og opnå vores målsætning med at se et fald i indtagelse af alkohol hos 20-40% af målgruppen. Og for at specificere vores målgruppe lidt nærmere, så er det som sagt mellem 11 til 15-årige unge. Og det er unge, der allerede tænker på, eller allerede drikker. Og det er både drenge og piger. Og, men det produkt, vi har lavet, det er så kun til drenge. Men hvis vi skulle henvende os til piger, så kunne vi lave et lignende produkt. Og det foregår, eller vores kampagne skal kun være i Danmark. Og det er også der, vores målgruppe er jo. Og det er tv-seere, og så er det unge, der benytter internettet. Altså også de sociale medier. Og det er så via tv'et og internettet, som er blevet utroligt populært, at vi vil kommunikere til de unge. Altså vi vil have reklamespots på TV3, TV3+, TV2 Zulu og Kanal 4 og Kanal 5. Og de sociale medier, vi har tænkt os at bruge, det vil så være Facebook, Twitter, Instagram, eventuelle Wines. Og det kan også være gallerier som Boom, Scooter Galleri og RC Galleri. Og de kan også tage brug af radiokanaler, altså få et reklamespot i en radio, hvor at, de kanaler, vi skulle bruge, det vil så være VLR, P3, The Voice, Nova, Scala FM eller RNR. Og vi vil så i den næste video, hvor vi har lidt om teorien bag det, der vil vi komme med nogle statistikker og lidt nærmere på målgruppen. Og noget med kampagnens omkostninger, hvad vil det komme til at koste for os. Og så vil vi også have fat i noget med informationsstrategier. Og hvis jeg skal opsummere, hvad vi har valgt, der har vi jo så valgt, at hvordan vi vil kommunikere gennem Facebook jo. Og vi vil gerne kommunikere gennem tv'et. Og selvom det koster meget, i hvert fald i tv'et, så er det helt klart den måde, at vi ser, at vi får fat i de unge bedst muligvis. Og vi har valgt at lave en film, altså hvor vi som udgangspunkt tager fat i konsekvenser, og viser dem, hvad der kan ske ved at begynde at drikke så ung en alder. Og ja, jeg tror, det var det.